I dag skal vi hævne os på flyttemænd, fordi de altid fylder hele vejen, og de aldrig gider flytte sig for noget eller nogen. Vi ringer og bestiller nogle flyttemænd, og når de ankommer på adressen, er det vores tur til at spærre vejen for dem på de mest irriterende måder. Hvis vi får forsinket dem på minimum 7 idiotiske måder, har vi fået vores hævn. Det første, vi skal gøre, det er at bestille nogle flyttemænd. Og når vores kære flyttemand så dukker op, så står vi klar til at spærre vejen på de mest åndssvage måder, vi kan komme i tanke om. Nu må vi se, hvordan flyttemændene tager det, når vi fucker deres liv helt vildt op. Release the hounds. Planen er simpel. Vi har bestilt en flyttevogn til vores kontor. Flyttemændene tror, at de skal hente et bord, som skal køres hen til en ny adresse. Vejen, de skal holde på for at hente bordet, er ensrettet. Det vil sige, at de kun kan fortsætte lige ud efter afhentningen. Nu har vi dem i en fælde. Og opgaven er nu at spærre vejen for dem på en række irriterende måder. Nu må vi se, hvor tålmodige de selv er, når vi tvinger dem til at vente mod deres vilje. Vi har fået hjælp fra en række venner, som skal hjælpe os med at spærre vejen for flyttemændene. Mød vores hold. Gammel dame, som krydser vejen. Grønhandler, som taber sin vare. Mand, som lapper sin cykel. Mand, som har en vigtig telefonsamtale. Lille pige, som laver en hænkerude. To irriterende yogapiger. Og til sidst arrangerer vi vores egen flytning foran deres flytning. Vi holder os på nabogrunden med fuldt udsyn til slagmarken. Det er lidt spændende. Det er one on one. Det er hævn lige tilbage på præcis samme måde. Kasper står klar til at tage imod flyttemændene, når de kommer. Jasper er styrmand. Han har ansvaret for at sende vores spillere afsted i den rigtige rækkefølge. Hvordan går det? Spændt. Spændt. Tager vi de her chakaler? Nu ankommer flyttemændene, og folk indtager deres positioner. Hej. Kasper fortæller flyttemændene, at de ikke skal have noget bord med alligevel. Men at de skal hente noget på en anden adresse. På den måde kan han få et lift og få et kamera med ind i flyttebilen. Vi er klar til første forhindring og sender vores gamle dame ud foran flyttebilen. Nå. Ved I hvor vi skal hen? Vi har slået den ind. Ja, vi sidder bare til... Ja, det viser næsten godt. Hun er ude på vejen. Hun er halvdelen af vejen nu. Shit. Hun er midt på vejen, tror jeg. Hun er stadig vejen. Så er hun nærmest over. Så fandt nogen, der glemte noget. Den gamle dame er ved at have passeret vejen, og vi skal have næste forhindring på banen. Det er tid til grønhandler, der taber sin vare. Okay, nu siger Kasper, nu er nærmest over. Så er du ud. Kom. Så kæft, mand. Hun er ved at falde død om, jo. Så gik det stærkt. Ja. Fuck, mand. Efter et ømt fald er grøntsagerne spredt ud over hele vejen. Og det kommer til at tage lidt tid at samle det op. Okay, så kan jeg godt forstå, at hun gik langsomt, hvis det var glat. Altså, jeg kan forstå, hun gik lidt langsomt. Ja, jeg kan godt forstå, at hun gik langsomt. Hvis stoppen den glider for inden, så ryger hun også morgen. Jeg kan bare ikke se en lille. Ja, så skal jeg have ny grøntsag. Nej, han kan da op og afløre det der. Det er godt, det skal ikke undre mig. Mens der bliver samlet grøntsager op, sender vi vores næste mand i ilden. Mand med punkteret cykel. Godt, han er nærmest færdig, bliver der sagt. Kom, Lasse. Kom, Lasse. Hvad sker der? Skal jeg hjælpe? Der er ikke nogen af jer, der ved noget om cykler, hva'? Det er som om, at min cykel, den har et hak, når jeg ligesom træder rundt. Vi kom ind på fortorvet. Vi har en lang kø bag os. Åh, okay. Kan I komme ind på fortorvet og kigge på det der? Ved du hvad, jeg har en løsning. Skal vi ikke bare stå og dreje lidt på det her hjul?
Men det, altså, det ser rigtig nok ud. Det er bare som om... Flyttemændene er ved at være godt utålmodige. Stand bare telefonen. Og nu er det tid til mand, der taler i telefon. Kører lidt frem. Fuck, han kører frem nu. Hvad laver han? Tror I, det er en gågade, eller hvad? Nej, kan du ikke stå og snakke telefonen inde på fortorvet? Og ikke køre ham ned. Flyt dig for fanden da! Nu er de begyndt at råbe. Kan du ikke stå og snakke telefonen inde på fortorvet? Så vi sender lige en pige ind, som der kan lave en hænkerude. Hvad? Ja, ja, men altså... Hvor fanden står han der foran der? Hvad er det, syge bolden eller hvad? Er det sygt, hvis vi har haft nogle af mine kollegaer med, så var de gået fuldstændig og hoppet ud i bilen i hovedet, hvad dem der havde de altså. Er det rigtigt? Ja, i hvert fald. Hvad, skal du også til at tegne nu, på den der? Den sidder og laver hængerude. Vi har været rimelig sure. Bare kør yoga. Flyttemændene har stadigvæk ikke lugtet lunden, og de bliver mere og mere irriterede. Måske de fatter lidt mistanke, når nu vi smider vores yogapiger på banen. Nu stopper I, kan I ikke lige vente 2 sekunder? Hey, flyt jer for fanden! De er ved at være rimelig sure. Kom, er vi klar til flytning? Ja, skal du ikke over aflæsken? Til sidst kommer prikken over i'et, vores egen flytning. Nu kører kongen tilbage. Kom, flyttemand, hurtigt! Skal der, kongen? Lad os køre. Skal jeg stille lagt bagsæden med, hva'? Jeg kan sgu da ikke være plads til alle de der flyttekasser der. Som afsløring på vores hævn sender vi Jasper ind med en TV2-mikrofon. Det er ham på TV2, jeg har mig set i fjernsynet. Her er villaer, her er alle mulige dejlige ting. Og i bilen har vi et par skønne flyttemænd, der sidder der og hygger sig. Vi kommer i fjernsynet af aften, tror jeg. Måske vi lige skulle hygge dem ud en gang og lige sige hej til dem. Kom ikke lige ud en gang. Det var med billig, han fandt. Ved du hvad? Lad os komme ud og give. Jeg tror, det hele er... Jeg er faktisk også med på den, der er også et kamera herinde. Hvis I lige vil lide her, så siger I... Det hedder jeg ikke, den her. Og yubi, yubi! Kom ud og hils på. Jeg ved at fise mere. Vi fik vores hævn ved at forsinke flyttemændene på 7 fuldstændig idiotiske måder. Og vi gav dem den ultimative vejblokade. Jeg kan kende ham fra Top Gun. Nej! Du er for kendt, kongen. Heldigvis tog de det pænt, men tror, vi skylder dem en reel flytteopgave en dag. Altså, den er meget intimiderende, den her front her. Ja. Man ligger og ruder rundt efter porre. Det gik ret fint, vil jeg sige. Er ikke dejligt? Lige tilbage i deres flyttefase. Du... Over. Over and out. Yes. Yeah.